Zlatan, og det er et supermål af Zlatan Ibrahimovic. Hey, styrt. Kan vide, hvor meget de havde slået sig. Styrt 800 meter før mål. Men så kommer Usain Bolt, og det bliver Usain Bolt. Det bliver guld til Danmark, og det er guld! Glæd dig til den største sportssommer nogensinde på DR.